næsten smage sololien, ikke? Og de der overdrevne fede pina coladas. Jeg håber, jeg stadig har lyttet og spændende. Gumbay Dansbane, det er jo altså det her vildt. Det er godt, vi snakker 80'erne, og det er rigtig mange år siden. Ja, okay så. Så skifter vi da virkelig spor. Og det gør vi nemlig sammen med Scarlet Pleasure. På vej mod klokken 1, hvilket jo betyder, at der ikke er så forfærdeligt lang tid til, at jeg skal lide det andre. Rundt i hele DK her på Mettes Mix Radio, og det er jo en stor fornøjelse. Nord, øst, syd og vest. Ja, dejligt. Se, nu var min tanke, at vi skulle lytte til... Jeg ved, hvor sådan er blevet dårlig tid med øjeblikket. Et nummer, hvor folk siger, åh, ham der med den fede stemme, folk ved ikke, altså lige noget om, hvad han hedder, og Human. Ragbone Man med nummeret Human. Nogle minutter, ja, næste. Så har vi fået et resultat fra Natalie Hering og Litvinenko Sjælstofte. De opnåede hos dommer E 267 point, hos dommer C 282 point, hos dommer M 275,5 point. Det giver en samlet procent på 72,325. På bane 1 siger vi tak til Asta Silje Enevoldsen og Trane N. Gårdsby Argo.
skal nu se Victoria Kosisto Pedersen og Langkærgaards Donna Fetti. Efter Victoria, så vil der være en pause indtil 17.20. På bane 2 siger vi tak til Emma Skov og Cracker Jack. Vi skal nu se Signe Strand og